Okay, sådan der. Hej alle sammen, og velkommen til episode 2 af Strandet. Og i dag starter jeg op i 3, fordi hvorfor ikke? Og der var en, der faldt ned. Nå, okay, ja. Jeg starter op i 3 dag, fordi hvorfor ikke? Jeg er en panda, og jeg leder efter bambus. Selvom bambus ikke går på træer, men det er lige meget. I dag skal vi rank op. Så hvis jeg lige går ned fra det her træ. Så, ja, det er Zacharias, som lige faldt ned før. Der er min fisk! Den tager jeg lige. Okay. Yes, og jeg tænker også, vi skal flække nogle folk i dag. Sådan, og måske også et drop party. Der er ikke rigtig nogen, der har svaret på min video. Altså min episode 1, om hvem der skulle have min celle, når jeg er rankede op. Så jeg tænker bare, jeg anvender den, og så må vi se, hvem der så køber den først. Yes. Jeg skal bare hente mit brød i min celle. Ranker du op nu? Mhm. Nej. Jo. Det skal være helt alene. Ej, men du kan bare få min celle, jo. Nej, den er dårligt sikkert. Ej. Men det er faktisk lidt snydt, da du ikke har efterladt en kommentar på min video, så det er lidt snydt, hvis du får den. Ja, jeg lader også svært, for jeg har en bedre celle, jeg fandt. Nå ja. Jeg kan ikke finde min celle. Vent. Hvis min celle er der, ikke? Så er det der. Oh, fuck. Nej, vi har et problem. Har du glemt at betale til den? Det der, det er min celle. Jeg har glemt, at den udløb i går kl. 20.04. Okay, det der, det var, ja, altså, det her, det er en virkelig stor fail. Okay, så Luca3308 er den heldige vinder af min tælle. Det er, fordi jeg troede, at jeg ville ranke op i... Du får bare mine ting. Nej, det går. Men jeg glemte, at jeg skulle ranke op... Planen var, at jeg skulle ranke op i går. Men der havde jeg ikke tid til at optage... Stop, det der. Men der havde jeg ikke tid til at optage, så... Her. Og så glemte jeg at købe en ekstra dag til min tælle. Nå, ja, det går nok. Tillykke, Luca33. Jeg har allerede glemt navnet. Tillykke med at få min gode celle. De har fået piratgear. De har fået piratgear derinde, og Depth Rider sko 3 par. Så prøv at flække, Luca. I får nogle virkelig gode ting af det, tror jeg. Nå. Yes. Nu har du fået ad til min celle igen. Okay, fedt nok. Zacharias, han er så lige, han vil virkelig gerne hjælpe mig. Det er virkelig sødt af dig, Zacharias. Selvom det var virkelig dumt af mig at gøre det der. Og vi flækker lige ham her. Og han havde ikke noget på sig. Det var fandme irriterende. Yes. Ej, hvor smart. Jeg kan ikke engang huske, hvor den celle er. Jo, den er her. Yes. Nej, jeg kan ikke add. What? Er det ikke det her? Jeg har stadig rigtig bare rullet. Ja, ja. Men du skal stå... Okay, jamen, det her? Men du skal stå inde i din celle. Nej. Det er derfor. Okay. Sådan der. Yes. Okay, har du så noget, jeg kan sælge? Noget virkelig værdifuldt? Vent, rolig, ikke rode kister. Altså, du kan selv se, når jeg optager, at jeg ikke... Hov. At jeg ikke tager noget. Tak. Det her skal jeg sælge din brød. Så lige mit armor på igen. Jeg crafter lige det her om til brød. Okay, jeg har 5 brød. Okay. Nå. Nej, jeg skal have 10 brød til at rank op. Vi går ned i min vens celle. Nice. Okay, jeg tror da ikke, jeg bliver sur det, når vi filmer. Filmer du? Ja, jeg filmer jo. Det ved du jo godt, jeg gør. Tak. Okay, nu har jeg 6 brød. Ja, i må undskylde, alle sammen. Det var en kæmpe fail med, at jeg mistede mig selv. Men tusind tak, Zacharias. Og så kommer jeg stadig til at vende op i den her episode.
Der kommer så ikke til at være kæmpe job party. Måske lige med det her gear, jeg har på, og noget lader gear og nogle ting. Men, men det bliver ikke sådan ikke... Ja, men, men vi kan ikke lave det kæmpe store job party med tonsvis af melon og sindssygt mange svære økser, der er enchanted og ja. Men det bliver sådan et mini job party, tænker jeg. Yes. Og ellers så bliver de andre episoder jo bare bedre. Nå. Jeg går over for at sælge det her brød. Jamen skal du købe de der ting? Der er mere. Nå jo, det er rigtigt. Lol. Okay, jeg kommer, jeg kommer. Yes. Okay, hvor fanden er... Hvor fanden er du hen? Der er en, der hedder Lucario op på Bertha, ikke? Ja. Hvis du møder ham, så er det ham, han spiller på min anden vens bror. Og det er hans selv, det her. Okay, jeg kan se dig nu, Han skal lade være med at flække. Ja. Hvor meget brød skal du bruge, hvor gør mangler? Jeg mangler 4 brød. Jeg mangler 4 brød, og så får du lige det her tilbage. Tak. Okay, alle sammen, nu kan vi rank up. Woohoo! Tak til Zacharias, og ja, vi stjæler lige fra hans ven, men det går nok. så yes, så jeg tænker bare, at vi sælger det her i vandmarkedet, og så dropper vi det, vi har på. Selvom det ikke er særlig meget. Og i spawn, drop party. Og, oh shit, der er to pirat guys. Der er tre. Ja. Vi flækker dem. Nej. Okay, du sælger før. Du kan ikke engang sælge dem. Nej, fordi de er vandmarked. Ja, derfor skal vi prøve at flække dem, sgu. Vent! Nej, hvorfor fanden lavede jeg ikke det her om til... Hvorfor fanden... Ja, fordi jeg har opdaget, at der er to vandmarked. Det andet vandmarked, det er herover. Det er et black market. Ja, det er stadig, det er stadig et slags vandmarked. Jo, det er. Nej. Men der kan man kun sælge weed. Man kan ikke sælge brød. Og men så er det lidt dumt, at jeg har brød. Men det er faktisk en god idé. Det er en god idé. Nej, det er ikke en god idé, fordi jeg dropper mit gear til DP. Okay, kom on. De er stadig dernede. Hvor er du henne? De er stadig dernede. Skal vi prøve? Så tager vi den ene ud efter den ene, efter en. Husk, hvor meget jerngear jeg fik. Eller gør vi det? Ej, jeg tør ikke. Skal jeg så lukke den væk, og så sælger du? Ellers, kan du ikke skrive DP i spawn eller sådan noget? Bare se, om det kommer over. Ja, DP, jeg synes, så dropper jeg bare vandmeloner. Ja. Så vent lige. Ja. Tag lige dine arme af, ellers vil de bare dræbe dig. Ja, især fordi jeg er Death Riders på. Og så er det lige meget om jeg dør, bare jeg får solgt min 10 brød. Eller sådan lidt stjålende 10 brød, men... de er gået. Så behøver jeg ikke at sige DP, vel? Nej. Du skal bare komme ned, så du beskytter. Kom on. Jeg håber... Jamen jeg kan gøre det her. Jeg kan sælge alle 10 brød. Så, bare luk dem væk. Jamen, de står bare i midten og venter på mig. Ja. Skal vi til spawn? Nej, fordi jeg sælger mit brød nu. Og han har også brød på sig. Og det er alle sammen, og hvis jeg lige skriver SB Refresh, så har jeg 50.000. Yes, sådan der. Tusind tak, Zacharias, eller Saga. Og der skulle fandme en heroppe. De kommer. Hvor? De kommer! Fra vandvejen! De kommer ved vandindgangen. Det er sgu fandme lige meget, for jeg er ved vejenindgangen. Åh, yes. Okay. Er du okay? Du er ikke blevet nakket, vel? Okay. Du er en med Death Riders sko. Ham skal vi nakke. Ja, jeg har mig selv. Nå, okay. Jeg tænker DP. Og du, jeg giver dig Death Rider skoene, som jeg har. Så hvad kom i DP? Det er dig. Okay. Au. Der er en, der slår mig. Gå nu væk med jer.
Så håber jeg, at man får de der ting af ham der. Dine venner, sig lige til dem. Ja, ja. Tag det roligt, tag det roligt. Okay. Lad os lige DPI Spawn. Krænk op. DPI Spawn. Du må ikke spamme, skal du ikke skrive? Ja, ja, det ved jeg. Åh, oh, ja, okay. Ja. Vanilona. Der er ingen, der kommer. DP med gear i spawn. Så kommer alle. Men du skal nok ikke droppe dit gear. Jeg har jo mega meget. Det okay, så bare drop dit gear. Nej. Jeg ved altså. Og så... Der er ingen, der kom. Det er ikke fordi, jeg har sagt til. Okay, 10. Ja. 9. Nå. Min vandmelone. 9. 8. 8. Oh, fuck, jeg må ikke skrive det samme igen. 8. Skriv lige DP spawn. 7. 6. Fuck. Bad. Der kommer ingen. Oh, fuck. Please slow down, chat. You might get kicked for spam. Okay. Ja. 3. Når vi sætter til 2, så siger jeg 1. Come on. Come on, mate. Nå, okay. 1. 2. Og. No! Er det der? Woohoo! Ja, yeah, jeg fik det hele. Nå, hvad gjorde du? Ej, lad ham lige få noget. Ja. Men han får alt kyllingen. Ja. Jeg fik kyllingen. Han kan ikke tage noget op. What? Se. Han kan ikke suge det op. What? What? Ja, Admiral Sticky. Værsgo. Ja, Der er DP, der er DP. Der er DP. DP. DP i spawn. Jeg skal flække, Admiral. Er du klar? Her. Young gear. Jeg fik det hele. Her, du får lige den her. Åh, svær. Ej, du får... Du, ej, du er min teammate. Nå, okay, ja. Det giver også mening, du fik gear. Yes. Det går nok. Husk at sælge din selv. Nå, nej. Lols. Hey, det var en fail, okay? Okay, er I klar alle sammen? Vi rank op nu. Rank op. Vi kan stadig godt Skype, ikke? Jo, jo, selv. Oh, jeg døde! No! Er det fedt? Oh, shit, det... Wow, det er meget anderledes, end jeg havde forventet, men... Har du aldrig set YouTube-videoen? Jeg fik intet, jeg dropper lige til ham. Jo, jeg har sgu da set YouTube-videoen, men... Holy shit, mand. Altså, spawn arealet er meget mindre, end jeg havde regnet med. Nå, ja. Jeg til ham. Oh, der er en historie. Okay. Til lige stille. Ja, men til lige stille, for det er historietid. Det ser ud som om, at du fik bygget skibet. Godt arbejde. Men det er ikke nok for os. Du må skynde dig videre, da en lang vej venter forude. Du må skaffe materialer, som du kan sælge. Jeg ved, at der er en lystig pirat, som man kan bestikke for at komme ombord på hans skib. Og rejse videre imod den næste ø. Men skynd dig, der er en kæmpe storm på vej. Hvis du ikke når det, er der ikke meget at gøre. Og pas nu på de mange pirater derude. De er farlige og vil plyndre dig for alt, hvad du ejer. Må dit ophold på Bertha gå dig godt og pøj pøj. Så er vi i B alle sammen. Woohoo! Og der er en lædergej. Ham skal vi nok lige passe på. Yes, så jeg tænker, er der et kit, for det var der i... det var der i... Arteria. Der er kit starter, men det kan jeg først tage om 4 dage. Jeg har 0. Jeg har 0. Så jeg må se, om jeg kan få en hakke af en anden, tænker jeg. Ved jeg ikke. Nå, men jeg tænker bare, at vi ender videoen her. Så vi ses i episode 3, hvor at jeg nok har en hytte her i Bertha, og måske er kommet lidt videre. Hej hej!